I går der udlodede vi den mest smertelige præmie for os personligt. Hvis I gav os 200.000 kroner, så ville vi lade vores fædre fortælle om, hvordan vores forældre lavede os. Vi fik pengene, så nu skal vi have historierne, hvor vi har Christoffer med, som er medvært. Og vi starter med din far, Christian. Hej. Hej, far. Hej, Christian. Ja, jeg kan se dit ansigt på skærmen. Når du sidder og ser med på webcam samtidig, det synes jeg ikke er vildt. Ja, det kan du tro, Christian. Ja, jeg vil se dig rødme, hvis det er det. Jo. Ja, det er jeg allerede godt i gang med. Jeg har rigtig ondt i bagsiden. Jørgen, vil du fortælle, hvordan Christian han blev lavet? Vi skal lidt til de saftige detaljer, Jørgen. Det er godt, Christoffer. Ja, og det er lige det, vi skal. Når vi var kommet i seng, så lå vi sådan tit i sten. Nej. Tæt, det var varmt, og det var godt. Nej. Så var det, at tingene skete. Nej. Jo, nærmest ikke undgås. Som hun ligger der og lokker. Nej, lad være. Det er nødt til, når man får chancen. Og så stød til. Du skal ikke sige, min mor ligger. Er du sådan en typen, Jørgen, der tager fat, eller er du sådan lidt en blid elsker? Nej, jeg holder om. Du holder kærligt om. Men jeg synes, der er forskel, Christian, altså, om du er blevet undfanget under sådan en form for... Okay. Jamen, det var en hyggebelysning. Ja, tak. Nej, det var det. Et hyggeklap. Nej, ikke tak egentlig, men det var fint. Det var det heller ikke. Du var med i vores radioprogram. Lige om lidt er din tur, Maria. Ja, vi får noget hyggebelysning på herinde? Altså. Hej, Jesper. Hej. Jesper, vil du ikke tage os med tilbage til den aften? Vi er tilbage i sommeren 94. Vi sprang på et tog, og så tog vi til Barcelona. Og så var vi en uge og nød livet der, men der var en seng og et badeværelse, hvad mere man har brug for. Og vores klare forventning, det er, at Maria må være kommet til på et tidspunkt i Barcelona. Jamen altså, jeg vil umiddelbart høre, hvor gammel var du selv på det tidspunkt? Jamen, der har jeg været 29. 8-29. Man er i tophumør. Altså, det er også noget med flere gange på en aften, og man er i sin bedste alder der, ikke? Det er man absolut. Og det kan godt gå lidt voldsomt for sig jo nogle gange, det ved du. Bølgerne kan gå højt. Absolut. Man er i Barcelona, det nye omgivelser, ikke? Med nyret sengetøj, og alting dufter dejligt. Smurt ind i salt og solskin, ikke? Der er varme, og der er god mad, og tung rødvin og meget andet. Ja. Altså, pengene kan man jo sætte på det tog, hvor vi havde natcoupé, fordi vi... Og for at komme tilbage til flyet, som skulle ringe os hjem igen, så var vi nødt til at tage nattoget hjem derfra. Og efter en ordentlig middag med rødvin, og nu er det sådan med Marias mor, at et glas, og så danser hun på bordet. Så havde vi også taget en flaske kava med til kupéen, bare for en sikker skyld. Så en god aften. Okay. Ja, men Jesper, jeg tror, vi siger tak, fordi Maria hun har en helt anden farve i hovedet, end hun plejer at have. En uges bolleferie, Maria. Det, man hører, er man selv. P3.